stykke tid siden, jeg sidst har været her. Ja. Dejligt. Simon og Camilla skal fejre Simons fødselsdag med begge deres mødre. Hey. Og tillykke igen. Tak skal du have. Hvis det viser sig, at parret har samme far, må de ikke længere være kærester. Ifølge den danske lovgivning er det ikke tilladt at have sex med sin halvsøskende. Inderst inde tror jeg, at grunden til, at vi ikke ville vide så meget omkring det, var fordi vi blev lidt bange. Vi fik lidt den der følelse af, at jamen, er vi søskende? Vi kan slet ikke forholde os til det. Vi var helt vildt rystet over det faktisk. Altså konsekvensen, hvis vi var halvsøskende, ville jo være fuldstændig fatal. Det er jo fuldstændig utænkeligt, fordi så skal jeg opgive mit livs kærlighed. Dig, jeg har tænkt, der skal tilbringe resten af mit liv med. Dig, der skal være far til mine børn. Hvordan har I det med det, med tanken omkring det? Hvad med at lade som ingenting? Jamen, hvis vi lader som ingenting, sæt så, at vi får børn, og vi er halvsøskende, så er vi grunden til, at der kan være nogle komplikationer med de børn. Ja. Det vil jeg da ikke sætte dem i. Jeg vil bare elske ham for den mand, han er, og ikke en halvbror. Og ikke for den bror, han måske er. Ja. Jamen, det er en absurd situation. Altså, jeg synes jo, det ville være så forfærdeligt. Altså, som jeg ser det, så ville I jo ikke kunne... I ville jo ikke kunne få børn. I hvert fald. Nej, men det vil ikke være... Altså, man kan sige, det piller også ved noget etisk, ikke? Altså, men... Og noget lovmæssigt. Der er masser af ting. Ja. Og så er der også en følelse, og det vil være forfærdeligt. Ja.